De leverer luksus i den helt store stil. There are 5 double bedroom suites, the master in the center. Jeg elsker at tjene penge. Det er meget sjovere at tjene penge, end det er at bruge penge. Well, I like the picture. Is that included in the property? Hele verden er deres legeplads, og de holder aldrig fri. Jeg elsker cool cash. Der er ikke noget bedre af dig. Altså helt ærligt. Hvorfor kører I en tam Toyota, hvis du kører en Lamborghini? Det giver ingen mening. De ved, hvad de er værd, og de ved præcis, hvad kunderne vil have. Hvad er det? Hvad er det? Vil du købe det? Det er Michael B. Det er dem, de kendte kommer til, når kun det bedste er godt nok. Det kunne også være sagen. De sælger de ting, alle drømmer om, og intet kan stoppe dem i deres chance på succes. Eller det bliver noget Maserati Gran Turismo. En tur som den her, sådan en forlænget weekend, den koster ved nok rundregnet omkring 50.000. For dem er perfektion den eneste mulighed, og her gælder ingen regler. Jeg har ret. Kunden har på ingen måde altid ret. Så det vigtigste for mig er altid god energi og god karma udadtil. Hvor det hele er bare så symmetri, og det er virkelig, virkelig pænt. Jeg er oppe i skolen, som lige kan se længe. Jeg synes, det er perfekt. Der er koldt på toppen, men har fandme god plads. De er de bedste af de bedste. Diamanter er ikke bare diamanter. Diamanter er, hvad ordet betyder, uovervindelige. De er dem, kun de største kan lege med. De er købmænd på første klasse. You're good. You're really good. Købmænd på første klasse. Sæsonpremiere torsdag den 3. november kl. 21.00 på TV3 og Viaplay.